Hvad hilset, og velkommen til Als. Vikingemarkedet her på Als har åbent i dag fra, fra nu og til kl. 17. Og i morgen er der åbent til kl. 16. Kom med Otgar, og kom med alle de andre vikinger, der er her på Vikingemarkedet på Als. Og gør en rigtig god handel. Vi ses!